Velkommen til Vedbæk Skov Park. Jeg hedder Jesper. Skal du ud og have dig en ny minilæsser, så har vi de super fede VM-loader. De kommer med dieselmotor fra 22 heste op til 48 heste, løftekapaciteter fra 560 kg og op til 2,1 tons. Så er der den elektriske, fuld batteri. Den har en 7,7 kW motor. Den kan løfte 1380 kg i max løft. Maskinerne fås enten med uden førerhus, med tag på, lys, eller også så fås den med fuld kabine. Den kan også godt leveres med en fuld isoleret kabine. Ingen overraskelser, maskinerne kommer som de er, og så kan du få et hav af udstyr på dem. Kom ned til os, Vedbæk Skov Park, på Skelstedet nummer 1A, 2950 Vedbæk, eller tjek dem ud inde på vores hjemmeside www.skovpark.dk. Vi ses!